Vil du gerne prøve? Kan vi tage tingene af dig? Ja. Ja, det er i orden, men ikke. Så har man bare nu. Vil du også prøve at se ham der vej? Så får du den her på. Prøv at komme herhen til mig. Okay. Ja. Prøv at sige noget. Ja, okay. Og så forsøger du. Så har du også fået samlet kræfter. Ja, skal lige tage dem ud. Ja. Okay, du må gerne komme ned. Emil, kom. Ned her. Hvis vi måske lige skal forsøge nu. Pas på. Ja, det har du. Det har du også på din trøje. Ja, det er sådan bare.